Vi er 300.000 fodboldspillere i Danmark, fordelt på 1.600 klubber. Vi er over 1 million fodboldinteresserede herhjemme, og en hel nation af roligans. Med udgangspunkt i Thisted FC, så er vi 57 medlemmer, der glæder os til at komme tilbage med fuldt røn. Ja, til FC, vi er jo mange frivillige, og over 300 frivillige, så vi savner enormt at komme til at få noget fodbold igen. TFC er en del af Thy, et område, der rummer 21 forskellige fodboldklubber og fantastiske 3.000 aktive fodboldspillere, der alle mangler noget i deres hverdag. Vi er klar til en genstart af fodbolden i det fri, hvor smitterisikoen er minimal. Vi er klar til tilskuere på stadion, som vi havde i efteråret uden smittespredning. Vi er klar til at gå i gang med kampe og stævner for vores fysiske og mentale sundhed og for foreningernes virvel. Vi er helt sikkert klar. Genstart fodbold. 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 Genstart fodbold.